Yes! Så kører vi. Fuck, hvor synd. Så bare skulle dem i røven. Hvor ramte jeg ham? Ja. Undskyld. Hvad er det, I laver dernede? Kom bare rundt og dør. Se mig, jeg er pro. Nej, ellers. Det er bare fucking flækket. Den er fed, en hot der. Den er så... den er broken, det er den der. Jeg har stadig det der mod på, så, som vi siger Michael Jackson. En død mands stemme i dit spil. Ja. Der er en grim kvinde i vejen. Jeg skulle da dig snakket om. Der er en charger. Hvor er det fucking sur. Kan du lægge dig? Væk med sig. En grimme små dyr. Hvor er der en tank? Så nu skal jeg væk. Fuck, han er bare sur. Kom de store, fede bras. Au, nu bliver jeg skudt. Det var mig. Hvad med det? Ja, jeg stopper nu. Slem bot. Skal vi lege? Så døde han. Hvad fuck? Så skred han. Fuck, hvor mærkeligt. Ej, gå væk. Klam dyr. Du skal ikke gå igennem den dør der. Det er bare døden derinde. Er den da vild med dig? Ja. Jeg elsker dig. Selvfølgelig skal jeg som den eneste. Det er meningen, han skal løbe efter mig. Jeg er en kæmpe æbekat. Jeg dør nok lige om lidt. Hvorfor? Jeg kommer til at gå på eventyr. Du kravlede derop. Det er godt klaret, du. Oh my god. Så jeg bliver bare totalt overflødet. Jeg kan ikke engang se hende. Oh my god. Er du okay? Nej! Hvordan er I kommet derop? Hvad mener du? Jamen, jeg kan ikke komme forbi dig en vemmelig dag. Det siger du sådan imens du gør det. Det står bare ikke lov, hvor du sådan noget. Hehehe. Hehehe. Hvad siger du til mig? Hvad? Nå. Fuck, hvor synd. Så venner. Der går vi. Nej, han skal ikke med. Jeg kaldte dig lige en bitch. Det var ikke pænt. Ej, der jamen, du er da pæn. Skal jeg lige fjerne hende der? Skal du fjerne hende lige fra hende? Ja, nu er hun væk. Nå, men hvad er det stadig? Hun er bare død. Ja, okay. Så du på hunden? Du venter lige dig. Hey, lighten up. Your mom's car. Hvad fedt? Ej, jeg hjælper dig. Ej, kom væk med dig. Ej, stor tyk mand. Nu er det mig, der skal redde dig. Det går ikke så godt, det der. Jo. Skyder jeg dig? Ja, du gør. Godt. I have a problem leaving the car and for sure. Yes. Oh god. Hvor er jeg? Hjælp! Hjælp efter mig! Hvad er der galt med dig? Jeg slog mig. Er der lort efter dig? Nej. Han lyder som mig. Jeg ved ikke, om du hørte mig skrige på et tidspunkt, men det var fordi, jeg sprang ned ad trappen, og så landede jeg lige ved siden af en witch, og hun kiggede bare op på mig og sagde, og så løb jeg, og hun blev sur. Jeg har sådan lyst til at heale dig. Jeg kan ikke helt lade være. I must. Nej! Nej! Kom her, din lille lort!
Du må ikke slå på en pige. Nej, hvor var jeg dygtig. Spild af pipeform. Ej. Godt. Øj, han fløj. Du reddede mig. Så. Nu er jeg sammen med dig, så er jeg i sikkerhed. Og så om jeg ikke kan se, hvad jeg laver. Jeg tror, der er en håndse, der gerne vil smage Elles røv. Han var lige ude foran vinduet. Han sprang op til sin æbekat. Han løg. Du bliver bare skudt i røven. Fuck, det er bare flere. Jeg kan lige en på lampen. Ja. And you want to live? Somebody watch me. Hell yeah! You wanna live? Hvad laver han? Skal ikke engang komme... Kan vi overhovedet komme tilbage til ham? For det er godt, jeg har mig, var. Jeg kan høre en glad lille fætter. En død lille fætter. What the fuck? Undskyld. How are you meeting? Hvad laver han, den æbekat? Nej! Det er godt arbejde. Skal jeg komme og redde dig, eller hvad siger du? Ja, tak. Jeg græder. Du græder. Det må du da ikke. Crumbs? Nu kommer han. Lad mig komme op på den Nom, måde. nom. Lad mig nu komme op på Nej, det vil ikke gerne. Det gik næsten ellers. Hvad der gav med det spil her? Vi var alle sammen op på båden.